Tak for det. Her i vores aviser op, at politikerne nærmest stod i kø for at komme til at tage det her spadestik, og det synes jeg jo er dejligt. Faktisk så vil jeg gerne, at jeg har haft 6 kolleger sammen med mig, fordi det her, det kan vi virkelig tale for, eller kalde for et politisk gruppearbejde af den mest positive slags. Hele udvalget har faktisk været igennem en proces, hvor vi måske startede i hver sin retning. Dog var der én ting, som vi var fast besluttet på, og som vi var enige om hele vejen igennem, at først var det her, som vi nu var ud til. Så tak til mine kolleger i udvalget. Det har været meget spændende at arbejde med, og jeg synes, det er flot, at vi er kommet frem til det her resultat. Nu er det jo sådan, at kulturnatten i år, det er jo i eventyrets tegn, og jeg er helt sikker på, at det, der rejser sig her bag ved os, at det bliver en smuk svane, når det bliver færdigt. Der er sådan en lille pudsig ting ved det her med navnet herude. Det er, at det faktisk, og journalister, de kan altså godt være kreative, det er faktisk en journalist, der først gav navn til det her, nemlig Parkvindia. Det synes vi så i udvalget, det skulle det ikke sådan bare lige have lov til, så vi lavede en konkurrence, og den endte med, at det kom til at hedde Hjørring Parkvindia. Og det var jo egentlig ikke så tosset endda. Så lige her på falderebet til det første og det nok også det største del af det her projekt går i gang, så vil jeg gerne minde især mine efterkommere om, at det her, det er altså starten på noget helt stort. Det er ikke bare starten på et vandhus, men det er altså starten på en udfyldning af en konkurrence, som vi holdt for et par år siden, hvor vinderprojektet som noget helt enestående havde også tænkt på, at der er nogen, der er foreningsløse og klubløse, og som også har behov for sommetider at shoppe i fritidsområdet. Og lad det her område blive et rigtigt shoppingsted på det område. Lad det blive et kraftsted for den her fritid, som vi heldigvis får mere og mere af. Tak. Jeg skal nok grave i samme regning her.